Hej alle sammen. Hej. Oj. Nu er vi kommet hertil. Vi har heldigvis ikke tre børn, der de er overhovedet ikke trætte eller uoplagte. Nej, det er, ikke. Det er kun de to, der bliver løftet. Jeg går. Men I venter på, at vi skal ind i, hvad hedder den? Gift shop. Souvenirbutikken. Og købe små bamser. Nej, prøv lige at se den der bagved. Den har der rigtig gang i et eller andet der, men den svinger. Jeg prøver lige at zoome ind. Den er grå. Ja, det, den er sådan den står, sort. Den står og spiller smart. Det er en han. Det er det nok. Den viser sig lige til. Prøv lige at vente lidt. Ligner det ikke sådan nogle storke eller sådan noget? Nej, hvad? Jo. Hjælper det her på dig? Prøv, jeg skal zoome ud. Men det ligner da sådan nogle storke eller et eller andet derovre. Jeg ved ikke, hvad det er for nogen. Og er det ikke en stork? Jo. Jeg tror ikke, det er en stork. Jo, kan prøve at se, hvem der går bagved? Jo, det er sgu da storke. Er det ikke det? Jeg kan ikke zoome mere ind. Jeg aner ikke, hvad det er. Ja, det er den sure en, der sidder nede foran dig, nede på stenen. Ja, den ser nemlig rigtig sur ud. Ej, ikke den, der sidder på stenen. Har du set den anden der bare kigger på os? Jeg tror, der kigger på os. De ser sure ud. De ser lidt sure ud. Der er en der kigger sådan her på os. Steffen, jeg tror, vi skal sige farvel til vores liv. De kommer efter os nu. Farvel til os, liv. Ej, de, ej, Steffen, de siger sådan nøjere nu. Der de kigger på os. Ja, hold kæft. Har lugter. Ja, der stinker lidt af bunken røv, faktisk. Ja, har lugter ikke sådan særlig godt. Det er ikke... Folk ikke stiger sig på os. Ved du hvad? Der, jeg derude, det er ikke noget nyt. Det stinker altså sådan her hjemme hos os. Så på grund af fars sauer ass. han skubber til det hele tiden. Åh, oh, man må ikke række... Hov, se, der kommer nogen derovre. Den løber. Oh my god. Ej, jeg kan ikke se den. Hvad var der? Ja, de bør komme op. Ej, Steffen, der er en, der har... Ej, Steffen, har du set den? Vi har sådan en lille diskussion om, hvem af dem der er grimmest. Steffen? Prøv at se, hvor, hvor lyserød den er på vingerne. Ja. Men far, har du set, at... Er det den ene, den er i gang deroppe bagved igen. Og så snart den kigger på hende, så ser det sjovt. Hvad er det? Kan du ikke se den, der kigger sådan her? Jo, jeg kan godt se. Men nu... Ej, hey! Du har et eller andet med det, jeg har telefon og alting. Kommer ikke til at ske. Og jeg har hår. Jeg har lyserød hår. Prøv lige. Breaking news til jeg har hår. Ja, far, du har ikke særlig sunget af dit... Nej, hold. Far, min bukser! Skal du så ikke tage deres brød på tæer? Okay. Pas på, Vega. Hun gider ikke at have vand. Så kaster jeg det på far. Ah! Der lå på. Hvor har du dum?